lite löjdenosad allt och så har man lite större första vinterna. Og hils hjem, når du kommer hjem til fruen. Ja, jeg smutter ind i midten. Jeg skal lige ind og holde hende Kattis lidt i ørerne. Ja, gør det. Det var den sidste groteske minute, at de blev inviteret herop til med repræsentant. Så skriver Lene herop til, ej, der er ikke nogen, der kan repræsentere Chefhundeklubben, men jeg ved, at Bent Andersen er opført til det værende. Er Bent Andersen kun repræsentere Chefhundeklubben? Det er Lene Karlsson. Bent Andersen er kasserer. Han er blevet valgt ind som kasserer. Meget imod Lenes vilje. Det skriver Lene til, nej, jeg kan ikke komme ud af det. Helvede! Så vi gør sådan i modværven også. Ja, det är knall. Det är figuranterna lite arbete. Så laver han ikke. Ja, klart. Det var klart. Det var et eller andet med om at dommerne skulle sætte alle sammen der, men det synes spændende at vide. Så kom vi så ind på det. Lige så meget han sagde, at han ikke fingre af penge, der er brugt. Og det, der han brugte sig. Oj, bra där. Det är ju som en sensor. Han brugte sig lidt, men jeg har trods alt er der penge til klubben, og på et tidspunkt så blev jeg kaldet for, om vi skulle bygge eller hvad. Ja. Så jeg er da glad for, at jeg ikke sad der, mens jeg har brugt. Ja, men han var jo fortsætter for, at de havde var deres fulde ret til at købe det hele til. Men fred med det. Det har han ikke noget spørg med i dag. Det var han, da vi sad nede på formødet dernede, hvor jeg sad og harcelerede over, at de havde købt til 18 dage, før vi skulle tage den danske. Nej, det er heller ikke sådan noget. Nej, det var ikke så godt udtaget. Den vill inte dö. Ja, det er flot. Det är snyggt. En fin slip, ikke? Ja, kan slås. Ja, efter den kampen så är det jävligt gott att kunna släppa så. Ja, jeg ville godt se, at jeg godt blive siddende ude på den lange på sådan en fjorden der.
også lidt derhjemme. Mikkel har, han har lært sin hund at sidde stille, fordi Ingolf han er en alvorlig hund. Ja. Så når han sidder derude, så lige pludselig så kommer han lige op i hovedet på dem. Ej. Så det